Yes. Jeg er hjemme igen. Det var lige 350 kroner på mit kort. På min sokker. Men jeg har også spist pizza. Men lad os lige få en tøj af, for det er den her rygsækker vildt tung. Og det blev en 180 i lille. Og 170 pizza. Det er en pizza, koster 95 kroner. Jeg har også købt en stor pomfritter med remoulade også. Og en cola. Så, man er nu fundet, jeg må få noget tøj. Så, men som jeg sagde, inden jeg gik, det var nok en dårlig idé. Det var det også, men jeg har også et liv. Jeg skal igennem også. Det hele er ikke bare penge også. Jeg skal også kunne overleve det her. Jeg skal også kunne overleve en lang vinter alene igen. Så, hvis jeg har brug for at lige komme ud nu og også spise pizza eller sådan. Har jeg gjort det nu? Skulle så bare være for min egen penge. Skulle ikke være på den der chocolate. Men jeg har så også købt noget, jeg tænker videre på november måned. Jeg har købt noget, jeg skal bruge til november. Så jeg købt ekstra toiletpapir. Chips med hjem. Lige nu havde så kæmpe pose 20 kroner. Så der er altså flere tusind kalorier. Så det er meget dårligt det her køb. Jeg må lige få lov til at tømme min task. Jeg har også meget af det pizza med hjem igen. Fordi jeg fik stress, der var meget uro. Så jeg har mads pizza med hjem. Som er købt ugen i aften. Så kostpulver i en pose her. Det er varmt stadigvæk, spiser længe. Stadigvæk varme. Lå ikke varme lukkende. Så det koster 95 kroner sådan en. Lige putte den i køleskabet. Så vil jeg spise den her. To chili con carne, også 3 kroner. Lad os lige fjerne det der, vi har ikke plads. Og fryseposer. Og jeg købte sådan en yoghurt.
faktisk. Jeg tror, der er gået hul i den. Lad os spise den med det samme så. Lad os lige smide det her chili con carne op. Ej, det er sådan en øvdag for mig, lidt trist dag. Så er der masser af cola, når jeg vågner i morgen engang. Så er der masser af cola. Så lad os lige spise den der. Det er en yoghurt. Amerikansk yoghurt. Til 6 kroner. Så vi har lige spist store pomfritter med remoulade. Og en halv pizza. Vi skal ikke have chips lige nu. Venter lige lidt. Lad os lige få de der toiletpapir ind. Jeg tror, det blev 360 kroner eller så. Så luk døren ordentligt. Jeg skal lige pakke det er meget, ikke, hvor de kan lægge. Der er en plads. Jeg kan den derop. Jeg kan lægge den her. Sagt, at det var nok en dårlig idé at gøre det her, men det har gjort sådan lidt.
Yes, og for at drikke, jeg er helt vildt tørstig. Så jeg var hoppe i seng igen og se det der spil der, Red Dead, været rundt her, meget meget flot spil, hedder Red Dead Redemption, jeg ikke kan udtale det. Så det er sådan lidt grå, trist øvedag for mig, men nu har jeg så været ude og fået pizza. Jeg har så også brugt 350 kroner. Yes, nu kan jeg kan ikke finde ud af at slukke videoen. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør det.